Hej. I den her video vil jeg vise jer, hvordan I får de bedste resultater, når I skal støbe med alginat. Det allerførste, I skal gøre, når I skal lave en alginatopstøbning, det er jo at finde en rigtig alginat. Og vi har tre typer alginat. Den hurtige alginat, den bruger man typisk til babyer, små børn, som ikke forstår, at de skal holde hånden stille. Så der har vi brug for en hurtig sættid. Så der er en total arbejdstid på 2,5 minutter. Det skal blandes med 23 grader varmt vand. Vandmængden skal være 1350 ml, eller ja, 1 liter og 3,5 dl. Og så får I 1,5 liter færdig gummimasse. Den normale, den skal blandes med 1,8 liter vand. Der er 35 grader varmt. Hvis det er koldere vandet, så har I en længere arbejdstid. Hvis vandet er varmere, så har I en kortere arbejdstid. Det giver ingen mening med noget, der er mere end 35 grader varmt. Fordi det bliver ualmindeligt ubehageligt at stikke hånden ned i længere tid. De 1,8 liter vand, når I blander de 450 gram pulver i, giver til ca. 2 liter færdig gummimasse. Og så har vi den langsomme type. Den langsomme type minder meget om den normale. Den skal også blandes med 1,8 liter vand, der er 35 grader varmt, og I får også 2 liter færdig gummimasse. Men I har en arbejdstid på 10 minutter. Og det er godt, hvis man skal lave en hel kropsafstøbning, eller man skal bruge mange poser, og man har brug for mere tid, inden man får det blandet op og får det lagt ud. Så større arealer, der bruger man den langsom. Eller så bruger man den normale, og til babyer, der bruger man typisk den hurtige. Til den afstøbning, jeg vil lave nu, vil jeg bruge den normale. Det værktøj, vi skal bruge, det er et piskeris. En saks til at åbne posen med. Vi har fundet ud af, at dejskraber er faktisk rigtig, rigtig gode til at blande gips op med. Der får man ikke pisket så meget luft med ind. Og så skal vi bruge et termometer, så vi er sikre på, at temperaturen på vandet bliver rigtig. Og så for at få den rigtige vandmængde, så skal vi bruge decilitermål. Jeg har et par decilitermål her, og jeg har vejet 1,8 liter vand op, som passer til et normalt alginat. Og jeg har tjekket temperaturen, at den er rigtig. Men inden vi helt går i gang, så skal vi også finde den skål, vi skal bruge. Det er vigtigt, at man har styr på sin håndstilling. Hvad for en håndstilling man vil lave, når man skal finde skål, og inden man skal til at blande sin alginat. En knyttet næve kan man lave i en forholdsvis lille beholder, hvor hvis man vil lave en håndstilling, der fylder meget, så kan den ikke være i sådan en skål. Så skal man finde en større beholder. Det kunne være sådan en her. Og har man en større beholder, så skal man også have mere alginat i, for at kan få dækket sin håndstilling. Og det kan man så igen måle op med vand, ved at hælde vand i skålen og stikke hånden ned i skålen. Så kan man se, hvor meget vand skal der til, for at jeg har dækket min hånd ned i skålen. Så ved du også, hvor meget alginat du skal bruge. Det kan godt betale sig at finde den skål, beholder, som passer bedst. Skulle vi nu lave en hånd, der så sådan her ud, så vil den her beholder være rigtig god, fordi den er faktisk forholdsvis lille, og der er ingen spildeplads. Hvorimod, hvis jeg nu tager en større rund skål, så vil jeg skulle fylde alginat ud i et område, hvor jeg slet ikke vil bruge alginatet, fordi jeg skal egentlig bare bruge det alginat, der er omkring min hånd. Så den her skål vil være bedre til den håndstilling. Hvis jeg nu skulle lave sådan en kroget hånd, og jeg vil gerne have håndledet med, så vil den høje skål være det mest optimale at bruge. Så det kan godt betale sig, at I tjekker efter med håndstilling, inden I blander jeres alginat, og inden I helt beslutter for, hvor meget I vil blande, at I har fundet en helt rigtig beholder til den håndstilling, I nu skal lave. Jeg har besluttet mig for at lave en thumbs up, for det er virkelig thumbs up at lave afstøbninger med alginat. Så der har jeg så valgt den normale alginat, for der får vi 2 liter færdig alginatmasse. Alginaten skal blandes med 1,8 liter vand. Det kommer jeg op i den her beholder, fordi den her beholder, den tror jeg vil passe helt perfekt til den her afstøbning. Så jeg kommer hånden ned og ser, at mit håndled bliver dækket, mens jeg holder min håndstilling. Og det, der så er vigtigt, er, at der skal være plads hele vejen rundt, fordi min hånd må ikke komme ud og røre kanten af beholderen, fordi så får man en dårlig afstøbning. Der skal være alginat hele vejen rundt om hånden. Så klipper vi alginaten op, og alginaten skal jo tilsættes på én gang. Man må ikke sådan blande lidt af gangen og blande mere og mere, fordi lige så snart, at man tilsætter alginaten i vandet, så starter processen, og vi har jo kun 4 minutter. Total arbejdstid, så det skal gå lidt hurtigt. Så blander jeg alginaten ind. Det er jo ikke fordi, at det er svært at nå. Det kan man sagt. Man skal bare være helt klar og have alt sit,
sit grej og tænkt over alt det, der skal tænkes over, inden man begynder at blande. Fordi der er en lille smule klumper i alginaten, det spiller faktisk ikke nogen rolle. Så man skal ikke stå og blande og blande og blande, fordi man skal have den sidste klump rørt ud. Fordi så kommer man til at bruge for lang tid på at blande. Nu har jeg pisket det rundt, og nu kan man se, at der kommer lidt luftbobler op af vandet. Det er jo klart, når man pisker, ligesom når man pisker fløde, så pisker man luft ind i, og det har vi også gjort. Og luft, det er noget rigtig skidt, når man laver afstøbninger. Men vibrationer, de hjælper luften med at komme ud af alginaten. Så vi slår lige lidt på, og man kan sådan fornemme, at luftboblerne kommer op. Så stikker jeg hånden ned. Jeg laver min thumbs up og stikker ned. Og så lang tid alginaten er flydende, så sker der ikke noget ved at bevæge hånden. Man kan også se her, at den er kraftigt lilla. Når processen går i gang, og alginaten begynder at sætte sig, så skifter den farve til lyseblå. Og i det øjeblik, at man kan se, at den begynder at skifte farve, så er det vigtigt, at man holder hånden helt stille, for det er der, hvor den sætter sig. Og det er faktisk der, man skaber aftrykket. Så nu har alginaten sat sig, og jeg kan bære hele beholderen. Nu skal jeg sådan lige lirke hånden fri og få noget luft derned, fordi det er jo sådan et helt vakuum omkring hånden. Og jeg skal passe på med ikke at... Man kan ikke, man kunne høre sut. Man skal passe på, at man ikke ødelægger afstøbningen, når man trækker hånden op. Så nu er der egentlig bare at komme noget gips i, og så lader den stå og tørre et par timer. Og så har man det flotteste aftryk. Så er vores alginatform klar til at blive støbt i. Og vi skal støbe med en super stærk gips, som vi har her. Den har en brudstyrke på 40 megapascal, hvor almindelig gips faktisk kun har en brudstyrke på 5 megapascal. Det er rigtig godt, når man fx skal lave små barnefingre, at man har en stærk gips, det er jo næsten som porcelæn det her, sådan at de ikke så nemt knækker. Hvis man bare tager en almindelig gips, så vil der være en stor risiko ved den mindste slag, at fingeren knækker af. Det vil der ikke være med det her. Til et kilo gips, der skal der tilsættes 3,3 dl vand. Inden at vi blander det her, så vil jeg lige vise jer nogle ting, som kunne få betydning for jeres afstøbning. Man kan jo lave mange forskellige håndstillinger. Nu har jeg lavet thumbs up. Den er sådan set relativt enkel. Hvis man nu har lavet en fingerstilling, hvor at fingrene peger op. Forestil jer, at min afstøbning derinde, den ser sådan her ud. Hulrummet, det ligner mine fingre. Hvis man så hælder gips ned her, så kan gipsen have svært ved at komme op i fingerspidseren, fordi luften kan ikke komme ud, så den vil holde gipsen væk. Det man skal gøre, når man har sådan nogle håndstillinger, fordi man kan sagtens lave det, det er sådan set ikke noget problem. Man skal bare være opmærksom på, at man er nødt til at vippe, det vil sige formen. Hvis jeg siger, at jeg har lavet den her form inde i alginaten nu, når jeg så hælder gips i, så skal jeg vippe formen, sådan at luften kan komme op og ud af fingerspidseren, og gipsen kan komme ind. Jeg har lige et eksempel her, hvor at det ikke er lykkedes. I kan se, her mangler fingerspidseren, og det er simpelthen fordi, at den ikke har været vippet nok, dengang at gipsen er kommet i, og så luften ikke kunne komme ud, og gipsen kunne ikke kunne komme op. Har den her lige været vippet lidt på skrå, og man har gjort det her nummer, så har den været helt perfekt, og så har man haft fingerspidseren med. Inden jeg lige blander gipsen, så tager jeg lige og sikrer mig, at der ikke ligger noget skidt eller noget vand nede i formen. Så jeg tager lige og jeg holder ved alginaten, så den ikke falder ud, og så har jeg rystet vandet ud. Og nu er vi klar til at støbe. Så. Når man tilsætter de her 1,3 dl vand, så får man 7,5 dl gipsmasse. Og nu når man så blander det her, så er det en fordel, at man ikke får pisket for meget luft ind. Som tidligere med formen, så når man støber, så er luft altid en fjende, fordi vi ønsker ikke luftbobler i vores afstøbning. Så nu står jeg her lige så forsigtig og får ældet gipsen ud i vandet, eller vandet ud i gipsen, når man vil. Men man kan ikke undgå enten at få lidt luft ind. Man kan også godt se, at luftboblerne kommer op nu. Så nu tager vi lige og vibrerer den her en lille smule. Simpelthen for at få luften ud. Hvis den her luft havde været inde i gipsen, så den kommer ned i formen, så vil man kunne risikere, at den ligger sig ud på overfladen. Det meste af det vil selvfølgelig komme søge helt til overfladen og komme op ved håndledet. Men har man nu lavet en håndstilling, hvor at den kommer op og møder alginaten, så vil den ikke lige så muligt bare kunne komme ud, og så vil den lave en støbefejl.
jeg starter med at hælde cirka halvdelen i. Så. Og så tager jeg lige og kører rundt og vibrerer igen hernede. For at være sikker på, at vi får gipsen ud i alle hjørner af formen. Og vi får, får luften op. Der er en lille smule klumper i, men det spiller nu ikke den store rolle. Så. Så er vi faktisk færdige. Nu skal gipsen bare tørre et par timer, og så kan vi pille alginaten af, og så har vi den fineste afstøbning af min hånd. Så har vores gips tørret et par timer, og den er klar til at blive pillet ud af alginaten. Jo længere tid gipsen tørrer, jo hårdere bliver den. Den hærder faktisk jo helt op til en uge efter, at man har støbt. Hvis man nu for eksempel laver små fine børnefingre og sådan noget, så er det altså rart, at man lige har ladt den stå et par timer, så man er sikker på, at gipsen har fået styrke nok. Så nu tager jeg lige så forsigtigt og vipper alginaten ud af bøtten her og vender den om, og så kan vi pille fra hinanden. Og det skal man så være lidt forsigtig på, selv hvis der er fingre, der stritter sådan noget, der hvor man skal brække det fra hinanden, så skal man selvfølgelig passe på med, at man ikke kommer til at være for voldsom med dem. Så har vi her en fin hånd og en tom, der stænger op. Nu sætter der jo lidt alginat herinde i krogen. Det kan man sådan lige vippe ud med et grillspyd. Hvilket man kan fornemme, men der sætter lidt rester. Og det er fordi, at der har været en smule luft i alginaten. Fordi hånden har stået dernede, så er det ikke kunne komme længere end op til håndfladen. Men det kan man rense af med forskellige ting. Altså man kunne gøre det med måske et træredskab. Nu har jeg her, det er sådan et bageredskab. Og den vil være fin og ren. Her kan man faktisk se detaljeringsgraden på sådan en. Jeg har engang savet mig i tommelfingeren, og det kan man altså også se i afstøbningen. Så det er jo et vanvittigt fint aftryk. Materialet vi har brugt, det er jo engangs, så når man laver sådan nogle fine afstøbninger, så kan man ikke bruge det mere, så det kan kun smides væk. Nu når I har støbt den, så kan det jo måske være en fidus og give det et lag Colorfix. Colorfix det er sådan en vandbaseret lak, som trænger ind i overfladen på gipsen og gør, at den bliver vand- og smudsafvisende. Det gør også, at man kan have den til at stå udenfor, og hvis den bliver beskidt, så er den nem at gøre ren igen. Colorfix det er sådan en helt klar og ganske ufarlig væske, som man kan pensle på. Den er meget tyndt flydende, så den rigtig kan suge ind i overfladen af gipsen. Og man kan faktisk ikke se, at gipsen får det på. Det bliver måske en lille bitte smule blankere, men det er også det hele. Til gengæld så kan det klare fedtede fingre og sådan noget bagefter, og det kan holde til at få vand på sig, uden at det trænger ind i gipsen. Hvis man nu har fået gjort sin aftryk beskidt af en eller anden grund, man har beskidt fingre, mens man har håndteret den, så kan man faktisk tilsætte en lille smule hvid pigment i det her Colorfix, og så vil du faktisk kunne male den hvid, og så vil man stadigvæk have en fin hvid gipsafstøbning. Hvis man gerne vil have helt andre udtryk på sine afstøbninger, som for eksempel her, hvor vi har givet den her hånd noget bronzeeffekt, så kan man tage igen Colorfixen og først blande det op med noget sort og male hånden helt sort og lade den tørre. Når den så er helt tør, Så tager man lidt af det her enten bronze eller kobber eller guld og kommer på en pensel med lidt Colorfix på, og så kører man den næsten helt tør på et stykke flamingo eller et stykke pap. Man kalder det dry brush teknikken. Og så dry brusher man simpelthen overfladen ovenpå det sort, og så får man den her effekt. Det er rigtig, rigtig nemt, men det er enormt effektfuld. Det kan få næsten alting til at ligne en million. Et lille bonustips til jer, som har livlige børn. Det kan samtidig være nemmere, når de sidder lidt roligere og sover på armen og laver de her hånd- og fodafstøbninger, sådan at de holder hænderne i ro. Jeg håber, I synes, det er lige så sjovt at arbejde med alginat, som jeg synes. Jeg har rigtig mange fornøjelige timer med, og det håber jeg også, I får. Tusind tak, fordi I kiggede med på filmen.